Male på sten. Gør dig klar til at gå en tur for at samle sten. Tag passende tøj og fodtøj på. Medbring lidt drikkevand og en kurv eller pose til de sten, du samler. Gå i stillhed. Læg mærke til din krop og dit åndedræt. Anerkend, hvordan du har det. Læg mærke til dit humør lige nu. Uanset hvad dit humør er, skal du vide, at det er okay. Det skal ikke skubbes væk. Læg mærke til dine tanker. Er der mange tanker? Hvad handler tankerne om? Materialer. De sten, du har samlet. Påskepinde eller lignende i forskellige farver og tykkelser. Sid i et par minutter og læg mærke til hele din krop. Læg nu mærke til din vejrtrækning. Gør plads til et par udåndinger, der er lidt længere og gerne med en udløsning og et suk. Det giver kroppen og sindet mulighed for at slappe af. Læg nu mærke til dine tanker og hvordan dit humør er. Nu skal du finde de materialer, du skal bruge til aktiviteten, og så skal du sætte dig der, hvor du skal lave aktiviteten. Læg mærke til, hvordan du sidder. Hvordan er fødderne placeret? Er det muligt at sidde afslappet på stolen? Læg mærke til dine hænder og læg igen mærke til din værtrækning. Sæt en bestemt tidsperiode af til aktiviteten. Udfør aktiviteten så stille som muligt. Tegn de første streger og lad dig inspirere af, hvad der opstår, og fortsæt med at tegne, som det går. Når tiden er gået, så stop op. Se på det, du har skabt. Hvordan har du det? Hvordan føles din krop?